Archimedes var en græsk matematiker, fysiker, astronom, filosof og ingeniør. Han blev født i år 287 før vores tidsregning i Syrakus, Sicilien, hvor han tilbragte resten af sit liv i tæt knytning til kong Hieron den andens hof, hvor kongen sendte bud efter ham for hans tekniske råd. I modsætning til tidligere matematikere som Platon og Aristoteles, mente Archimedes, at matematikken og fysikken gik hånd i hånd. Grundet dette blev hans beregninger mere præcise. Udover at arbejde teoretisk med sine idéer, udførte han også praktiske forsøg for at underbygge disse. På denne måde skabte han flere opfindelser, som stadig bruges i dag. Han blev i 212 før vores tidsregning dræbt af en romersk soldat efter at have ytret ordene: "Forstyr ikke mine cirkler." Archimedes lov siger, at når et legeme helt eller delvist nedsænkes i en væske, taber det lige så meget vægt, som den fortrængte væskemængde vejer. Man kan da sige, at legemet foruden tyngden er påvirket af opdriften. Jeg tror lige, jeg tager mig et dejligt varmt bad. Eureka! En af Archimedes mest kendte opfindelser er sneglen. Det er en konstruktion, som gjorde det muligt at hente vand op imod tyngdekraften, f.eks. til kunstig vanding. Ved at dreje skruen blev vandet løftet hurtigere, end tyngdekraften kunne trække det ned. Forstyrr ikke min cirkel.